Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. Så i dag der skal jeg lave en What I Eat in a Day, fordi at det havde jeg lyst til. Jeg ved ikke, jeg skal ikke noget specielt i dag. Jeg skal faktisk slet ikke noget andet, end at jeg nok skal have et telefonopkald lige om lidt med en fra Ora, fordi jeg, som nogle af jer måske ved, skal over og holde foredrag på Ora Efterskole. Jeg kan faktisk ikke lige huske, hvilken dato det er, men det er sådan en sommerkursus. Jeg finder lige datoen. Det er tirsdag den 6. august, og man skal tilmelde sig sådan en sommerkursus i den uge for sådan at få lov til at høre det. Men det er i hvert fald det, vi skal snakke om. Hov. Hej, det er Ronja. Nå, jeg er tilbage på mit opkald, og ærligt talt, det var fucking spændende, og jeg glæder mig mega meget. Jeg håber, at jeg møder nogle af jer dernede, og der er nogle af jer, der skal på det der sommerkursus. Jeg lagde et billede ud af det på min Instagram. Jeg vil sådan sæt det lige her, så I kan se det, og så smut ind og tjek det, og så kan I læse, sådan, hvad jeg har skrevet under det. Fordi det er der, jeg skriver det hele omkring alt det der med tilmelding og sådan noget. Men ja, tilbage til den her video. I dag der skal jeg altså lave en What I Eat in a Day, og jeg har været på Roskilde den sidste uge, og jeg har levet af burger-agtig, sådan, men vegetar-burger, sådan veggie-burger. Og det var så lækkert. Det var så lækkert. Jeg spiste også rigtig meget sushi. Og det var også rigtig lækkert. Jeg elsker sushi så meget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker så meget, men lige nu er klokken... Okay, den er 12:30. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men jeg har simpelthen ikke spist noget i dag. Jeg har drukket en lille smule vand. Men det er så også det. Men jeg tænker, jeg vil lave noget havregrød her til morgen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke spist havregrød i 100 år, men jeg tænkte bare, det kunne være ret lækkert. Med noget havregrød og noget æble ovenpå, og måske nogle nødder eller et eller andet. Jeg tænkte mig at spise vegetarisk hele dagen i dag. Nogle af måltiderne kommer måske også til at være veganske. I don't know, men jeg håber, at I kan blive inspireret til nogle flere kødfrie måltider derhjemme. Og ellers synes jeg egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med den her video. Okay, så jeg har fundet en opskrift til havregrød inde på Arlas hjemmeside, fordi at jeg simpelthen ikke kan finde ud af at lave havregrød, ærligt talt. Jeg skal lige finde en grøde frem. Jeg tænker, at vi ændrer location lidt, fordi vi skal stå herover ved komfuret. Her har vi vores grøde. Kan man lige sætte jer her ned af, så I kan se, hvad jeg laver. Jeg har sådan nogle her ret store, grove havregryn, og dem kan jeg egentlig ret godt lide, så jeg tænker, at jeg bruger dem. Der står, at man skal bruge 4 dl. Det gør jeg bare. Jeg synes, det virker lidt voldsomt med 4, faktisk. Sådan virkelig voldsomt. Jeg kan ikke spise så meget. Okay, vi tager bare 3 i stedet for 4, fordi det der er alt for voldsomt. Okay, lol. Jeg fandt lige ud af, at jeg var i gang med at lave en opskrift, som var til fucking 4 mennesker. Så vi starter lige forfra. Jeg skal have 1 dl havregryn. Det giver meget mere mening. Så skal jeg have 1 dl minimælk, men jeg bruger havredrik i stedet for. Det er sådan en her. Jeg ved ikke, om I nogensinde har set dem før. Det håber jeg lidt, I har. Men det er en 100% plantebaseret. Så det var mega lækkert. Og jeg kan faktisk vildt godt lide dem her også, hvis man blander det op med sin kaffe. Det er det bedste i hele verden, jeg svæver. Nå, det skal jeg så bruge 1 dl af. Og så skal jeg have 1 dl vand. Water. Og så skal jeg have noget salt. Sådan der. Okay, så vi omrokerer lige lidt her igen. Fordi vi skal nødig miste energi. Vi sætter den over på den her pande, hvor den passer til. Og så skal den ellers bare op og koge under omrøring. Så vi sætter den bare på 9. Okay, så havregrøden er begyndt at koge. Så nu skruer vi den ned på 4. Og så skal den ellers bare stå her i noget tid, mens man stadig drejer rundt i den en gang imellem. Så imens den lige står og hygger sig på 4 her, så vil jeg lige skære mig et æble, som jeg kan proppe om på toppen. Hvis vi lige tager havregrøden, så fyrer vi æblerne på. Så fyrer vi lidt rosiner på, fordi jeg elsker rosiner og havregrød. Og til sidst har vi en lille smule valnødder. Because that is delicious as fuck. Maden er færdig. Den ser virkelig godt ud. Jeg glæder mig. Svenny ser også ud, som om han gerne vil have noget. Jeg er faktisk virkelig sulten. Jeg har ikke spist noget hele dagen. Og jeg har været vågen i et par timer, så... Nu er jeg klar til at smage. Skal have lidt af det hele. Lidt rosiner, lidt æble, lidt valnød. Det er bare lækkert. Det er rigtig godt.
Det kan virkelig godt anbefales. Jeg var faktisk virkelig bange for, at havregrøden ville brænde på, når jeg brugte havremælk. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg havde bare en idé om, det ikke ville virke. Men hvis jeg skal være sådan der 100% ærlig, synes jeg faktisk, det smager meget bedre med havremælk, end hvad det normalt gør med mælk. Jeg ved ikke, om det er bare mig, om man kan sådan overhovedet kan smage forskel, men jeg synes, det her er sygt lækkert. Ærligt talt, i dag er nok den mindst produktive dag, jeg har valgt at filme en video på. Så det er faktisk meget klogt af mig, eller det ved jeg ikke, fordi jeg har i hvert fald masser af tid til at lave mad. Men ja. Jeg er mega sulten, og det er kun 2 timer siden, eller sådan noget, jeg spiste sidst. Det er mega åndssvagt, men jeg ved bare ikke, hvad jeg skal lave, for jeg keder mig sygt meget i dag, for jeg er stadig vildt træt efter Roskilde. Og jeg har sådan lidt en halv aftale med min veninde i aften, fordi hun har været ude at rejse, og så skal vi bare ses. Jeg håber i hvert fald, det bliver til noget, medmindre hun er for træt. Det vil også være helt fair. Nu vil jeg i hvert fald gå ned under og smøre nogle mødder, fordi det har jeg mega meget lyst til. I'm nasty, I'm evil. Know that I'm a mother's daughter. Lul. Så skal der smøres mødder. Jeg har mit yndlingsrugbrød her for tiden, som er fra Koberg, og det er vegansk. Det meste rugbrød er vegansk, men det står bare på det, så det er sådan et easy choice. Og en økologisk smørbar, som er sådan plantebaseret, mega nice. Så det er basically bare smør, der er lavet på planter. Og noget veggie-pålæg med agurk og dild, og jeg svæver, det her er mit yndlings veggie-pålæg. Det smager så godt. Ærligt, det smager så godt. Namme. Ærligt, det er det bedste. Det smager bare så godt. Jeg kunne leve af de her madder. De smager så godt. Jeg ved ikke, om det er relevant, men jeg sidder og drikker kaffe og ser YouTube. Jeg ser en video med Phineas, som fortæller os om hans første gang. Jeg skal over i Fakta nu, for jeg skal over og købe ind til aftensmad. Min veninde May og jeg skal lave aftensmad sammen til min familie. Jeg tænker, at vi skal lave nogle wraps med falafel. Det kunne være mega frøderen, tænker jeg. Så jeg skal overhandle ind til det. Vi har allerede nogle af tingene herhjemme, men jeg skal bare lige ned og se, hvad vi har, inden jeg skal over og købe ind. Så det bliver dejligt. Jeg har hele tiden den der Miley Cyrus Mother's Daughter on my fucking brain. Jeg skal lige finde mine nøgler. Jeg har slet ikke brugt dem, siden jeg har været på Roskilde, og jeg ved ikke, hvor min husnøgle er, fordi jeg tog den ud af mine rigtige nøgler. Lul, det skal jeg lige finde ud af. Jeg er alene hjemme lige nu. Brother is not home, and my mother is at work. So, I'm all alone. I'm nasty, I'm evil. Okay, ærligt talt ved jeg engang, hvad man skal have i en falafel wrap. Jeg ved, at vi har nogle wraps, som ligger lige her. Men vi skal have en pose mere, fordi vi bliver 4, og 6 tror jeg ikke er nok. Okay, vi har noget salat, og vi har en peberfrugt, og vi har nogle chilier. Det virker meget fint. Bagger, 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 boy. Ej, prøv at se, hvor nederen det her. Det her det er min fucking hat, jeg brugte hele ugen på Roskilde. Og så ødelægger jeg den sidste dag ved at komme sådan noget klamt pink noget på. Og det var ikke engang med vilje. Så ærgerligt, fordi jeg har været så glad for den her. Hele ugen har jeg bare rendt rundt med den. Og det værste er, fordi jeg har rendt rundt med hat fucking hele ugen, har jeg fået den mest urene pande nogensinde. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Det håber jeg, ikke kan. Men min pande plejer at være flawless. Altså som der plejer at være ingenting. Altså den er ligesom min kendt normalt. Der er intet. Og nu er den fucking fyldt. Mega irriterende. But I just gotta live with it. Go with the flow. I got the bangs. Jeg har pandehår, så det er sådan lidt ligegyldigt. Folk kan alligevel ikke se det. Og ærligt talt er det også fucking ligegyldigt. Altså man kan jo ikke gøre for, at man er bumser i sit fjæs. Eller nogen andre steder for den sags skyld. Hej Rita. Jeg har bare rendt rundt i nattøj hele dagen. Svender. Hej venner. Jeg har fundet et indkøbsnet. Jeg har fundet min nøgle. Og nu er jeg altså bare klar til at gå. Jeg skal bare lige proppe den her ned i. Ærligt talt, det her det er det sygeste lifehack. Just saying.
crib factor. Min lillebror arbejder herinde. Tilbage hvor vi startede vloggen. Jeg er hjemme, og jeg tænker, at vi laver et lille food haul til jer. Nettet er ikke fyldt, men sådan, der er en masse godter nede i. Jeg har købt nogle wraps, fordi det skal vi bruge. Og så har jeg købt noget mere veggie-pålæg, fordi den var på tilbud, og det smager så godt, så jeg blev bare nødt til at have noget mere, også fordi jeg næsten er lidt tør. Så har jeg købt sådan en blandet salat-mix-agtig. Så har jeg købt mozzarella-ost, halløj. Avocado. Og to pakker falafel-mix. Eller ikke mix, men bare to pakker falafel, fordi at vi skal have falafel-wraps, som jeg nok har sagt 30 gange nu. Nå, men jeg kan ikke rigtig begynde at lave mad endnu, fordi klokken er kun 5, og min veninde kommer om noget tid. Jeg ved ikke lige, hvornår hun kommer. Men vi skal i hvert fald lave mad sammen, og det skal nok blive mega hyggeligt. Mig og May, vi har lavet mad til fam. Og der er noget blandet salat, også med peberfrugt i, og nogle falafel, og rødfrugtemix, og avocado, og forskellige tortillas. Med og jeg har købt is. Vi er taget ned til havnen. Og nu skal vi op og sidde i noget sand. Come down with your ice cream. It's all white. Så vi derop. Ja, så er det. Uha, det der. Ej, det gør ondt, det der godt. Åh, vi ramte toppen. Fuck, det er flot. Nu drikker vi te og spiser popcorn. Og vi skal til at se Annabelle 2. Og Mae prøver at overtale Svenny til at tage hjem til Mae og bo. Mae er lige taget hjem, og klokken er lidt i 11. Jeg er sindssygt træt. Jeg føler også, at mine øjne er helt ophævet. Men jeg skal tidligt op i morgen, for jeg skal have noget sindssygt spændende, som jeg selvfølgelig har tænkt mig at vlogge til jer. Jeg skal ind og pierces, og det bliver så spændende. Hvilken piercing det bliver, må I vente med at se, til vloggen kommer ud, eller måske et Insta-post. Men jeg håber, I nød den her video, som var sådan lidt både what I eat in a day, men også lidt vlog-style. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Lyset blev lidt mærkeligt nu, jeg ved ikke hvorfor. Nu bliver det normalt igen, jeg ved ikke, om det var mig. Men ja, tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at vi ses igen meget snart. Hej!